Fredag den 3. juni var der indvielse af Kerteminde Revyens scenevogn og meget mere hos NEF i Kerteminde. I det følgende får vi meget mere at vide om arrangementet. Hvad er det, I har sat på benene her? Ja, det er jo først og fremmest en sommerkoncert. Men det er jo med, der er jo flere dagsordner i det her arrangement. Dels vil vi gerne have, at folk bliver opmærksom på den gode idé, som Mads Nørby har fået med en mobil scene, som vi har været med til at støtte. Hvis den støtte skal blive en succes, så skal den her scene jo ud og rulle. Og det er jo det, vi starter her egentlig. Så bærer Mads den videre. Det næste, vi gerne vil, det er selvfølgelig at benytte lejligheden til at samle folk, nu når vi endelig har fået lov til det, og det er i sommer, vi skriver juni måned, så er det jo en passende anledning at ligesom fejre, at vi kan være sammen igen. Og det, når man nu er sammen, så kan vi jo lige så godt benytte formålet til også at have nogle andre dagsordner. Fortælle om de ting, som vi går og laver. Den grønne dagsorden, den er meget aktuel med krigen i Ukraine, høje elregninger osv. Jamen, så har vi fået alle vores samarbejdspartnere til at komme, så folk har mulighed for at høre, hvad de kan tilbyde. Og så den sidste ting, det er jo, at vi synes også godt, at vi vil gøre noget for vores sociale ansvar som virksomhed. Vi har i forvejen flexjobber, og en af dem er skleroseramt. Og vi er flere, der cykler på cykelnerven, der samler ind til forskning i sklerose. Og så siger vi, jamen, hvorfor ikke forene alle de her ting og lade dem gå op i en højere enhed. Og det er så det, vi prøver at få afviklet her, og så må vi jo se, om det bliver en succes, men det tegner det jo til. Hvem er jeres samarbejdspartner? Vores samarbejdspartner, det er blandt andet Nærvarme Danmark, som leverer varmepumpeløsninger, altså grønne varmeløsninger til folk, der skal skifte for eksempel fra naturgas eller fra oliefyr. Det er Spiri, som leverer ladeløsninger til elbiler. De kommer jo i større og større omfang til os. Vores samarbejdspartner, det er også Fri Bike Shop i Munkebo, som kommer med deres elcykler. Og så har vi selvfølgelig også selv stande for vores strømprodukter og vores fiberprodukter. Så det er egentlig dem, der sådan primært er her som samarbejdspartner, selvfølgelig for uden Mads Nørby. Hvordan kom I med ind i Mads Nørbys projekt med at lave den her trailer? Jamen, Mads sendte egentlig helt oprindeligt en tør sådan ansøgning om nogle midler. Og vi har sådan et princip om, at vi bryder os ikke om kun at støtte med midler for at støtte. Vi vil gerne aktivere de ting, vi støtter. Og derfor så var det også allerede under de første samtaler helt klart, at vi vil ikke bare give x antal kroner. Vi vil egentlig ud og aktivere det i et større omfang. Og det synes Mads jo rigtig, rigtig godt om. Det var han bare ikke så vant til. Så derfor blev det egentlig en rigtig god kombi på den her facon. Så det er egentlig baggrunden for, at det kom i stand. Sådan et arrangement, som I har nu, jeg mindes, I også havde et sidste efterår. Er det sådan en årlig tilbagevendende begivenhed? Jamen, det skal jeg svare dig på en gang i næste uge, fordi jeg har jo nogle medarbejdere, som knokler rimelig meget, og de er jo egentlig vant til at lave noget ret radikalt anderledes arbejde, end det de gør i dag. Så vi skal nok lige evaluere på det her, men hvis de er med på den, så tænker jeg også, at vi er med på den. Og dermed mener jeg, at jeg kan jo ikke klare mig uden de her 39 medarbejdere, der har lyst til at bidrage til sådan her et arrangement. Hvordan får man sådan en idé til at lave sådan en vogn? Altså, jeg vil sige, at jeg fik idéen, da jeg så en mobil forestilling på Bornholms Teater i sommeren 2020. Nogen, der fortalte Bornholms historie på en lastbil, men jo slet ikke indrettet færdigt. Det var en, som skulle rigges op, ligesom med lejet udstyr hver dag. Så tænkte jeg, kunne man prøve at lave en, som bare var færdig?
skal I ud med revyen? Er det den samme revy, som man kan opleve nede på hotellet, man kommer til at opleve med den her vogn? Det er meget svært. Man kan godt spille revyen fuldstændig, som den er, i den vogn der. Scenen er faktisk en halv meter bredere end scenen på hotellet. Men jeg håber, at vognen kommer til at blive brugt til alt muligt, og blandt andet også til at spille revyen. Men forhåbentlig vil de mennesker, som kommer til at opleve den nu, og kommer til at opleve den andre steder, blive inspireret til, at den kan bruges til ting, som jeg ikke har haft fantasi til at forestille mig. Det er jo meningen, at det skal ud og bruges og ud og arbejde, og forhåbentlig også tjene sig lidt ind igen. Den bliver også lejet ud til andre ting. Er det planen? Nu kan jeg jo se, at Kim Larsen har bestedet den. Ja, altså, det er absolut meningen, der skal lejes ud. Det er jo det, der skal lave økonomien i den. Det er ikke at spille kalminder, for det er der ikke økonomi i. Hvordan er den blevet bygget? Kan du forklare lidt om hele den proces? Hvordan sådan slavisk man er gået i gang? Du har fundet den her vogn nede i Padborg og fået den hjem til Danmark, ikke? Altså, man er gået i gang med at tegne og fortælle og have nogle planer ind i hovedet og prøve at formidle dem til Smiths Radio, som er dem, der har bygget den. I begyndelsen tror jeg nok, at de synes, jeg var en lille smule tosset. De var i hvert fald meget emsy med, at de skulle have pengene for den vogn på forhånd, før de begyndte at bygge noget som helst. Men for eksempel sådan en lille ting, som hvis man kigger op, man kan se, at det tag, der går ud, som der er lys i, det går en lille smule opad, og det var for eksempel fuldstændig essentielt for mig. Det havde været meget lettere, at det bare gik vandret ud, men jeg vidste bare, at det ville komme til at se en lille smule uselt ud, hvis det gik bare vandret. Så det løftede lige over 90 grader, og det er det, som lyset er bygget ind i, og det har de bare givet mig ret i, at det var rigtigt. Det var godt set, og det er vigtigt, men det har også kostet en del penge at sørge for, at der er blevet bygget en konstruktion, som kan få den over 90 grader. Og på den måde er der mange ting, jeg har insisteret på, som de har sagt, at det dur ikke. Og det har jeg lyttet til dem mange gange, og så er der også nogle gange, hvor jeg har insisteret, og hvor det har vist sig, at jeg har taget fejl, og hvor det har vist sig, at jeg har haft ret. Der er lavet mange mærkelige beslutninger, som altså, jeg har ikke prøvet det før. Nu har vi lavet en før, det vil være lettere at lave nummer to. Der var sådan lige et par småjusteringer her, da I kom, eller er der stadigvæk lidt, I mangler at få? Det er der helt sikkert. Der vil være børnesygdom et stykke tid, det tror jeg. Og det var heldigt, at det var her, og til et arrangement som det her, at det var første gang, fordi altså, egentlig siger jeg, at det kan stilles op af to mand på et kvarter. Men i dag tog det altså 8 mand, 2 timer cirka, fordi der var så mange ting, der var nyt, og også nogle ting, som ikke helt fungerede. Så ja. Hvad indeholder vognen af udstyr? Jamen, det har jeg egentlig ikke forstand på at forklare. Den indeholder jo lys til at dække scenen, og den indeholder højtalere og forstærkere til at spille, som I kan høre. Og fordi jeg ikke har forstand på udgangseffekter og dB og alt sådan noget, så var vi nødt til at... Altså, mit kriterie var, at jeg sagde til dem, der skal bygge det. Det skal vel være sådan, at hvis Søs Fenger kommer ud og spiller på den, så vil hun ikke klage over kvaliteten. Og det har så været vores mål, vores kvalitetsmål. Findes der andre af sådan nogle vogne her i Danmark, der er bekendt? Altså ikke det, jeg ved af. Jeg har ikke set nogen. Revyen, hvad kan vi, for lige at vende tilbage til den, hvad kan vi opleve hen over sommeren? Hvor skal I ud med jeres revy? Men den er ikke planlagt til at skulle ud nogen steder. Altså, traileren er kun lige akkurat blevet færdig. Og jeg har ikke kunnet planlægge med, at den skulle nå at blive færdig. Så vi spiller revyen, som vi plejer, på Tornes Hotel hver aften. Eller næsten hver aften. Indtil en gang i juli måned, indtil den 9. juli. Og så pakker vi sammen. Og når jeg så har pakket sammen, så er det, at jeg begynder måske at få et par bits til overs. Til at begynde at tænke på Altså at få lavet en hjemmeside for den vogn og et bookingkalender og lave noget reklame for den. Fordi nu har jeg alt for travlt med revyen. Skal den ud til Kirsberg Festivalen? Måske, hvis de vil bruge den. Ja, hvor som helst. Kræmmermarkedet i Langeskov. Over det hele, gerne. Fra revy skal det handle om cykelnæven. Cykelnæven, hvad er det?
Cykelnerven er en samling af mellem 20-30 mennesker, der har valgt at prøve kræfter med nogle bjerge i Frankrig. I år er det Alperne, hvor Tour de France-etaperne også går igennem. Og der mødes vi mellem 1-2 gange om ugen og træner sammen og får nogle kilometer på i benene, for at vi kan være klar til at komme ned i bjergene, hvor vi skal køre i 4 dage. I samler i den forbindelse penge ind. Hvordan gør I det? Jamen, vi har lidt forskellige måder at gøre det på. Vi har nogle trøjesponsorer, vi selv står for at samle ind, som kommer på trøjerne, som selvfølgelig betaler nogle penge for at komme på der. Plus så kan vi lave en individuel indsamling på. Vi kan for eksempel få nogle sponsorer til at give nogle penge til os personligt, som vi selv sætter ind på Cykelnervens konto. Og i kraft af også det arrangement i dag, bliver der også samlet nogle penge ind til det. Så det folk står for at skal samle cirka 15.000 ind selv per rytter. Og så skal vi så stadig selv betale for turen og sådan noget. Det er ikke noget med, at vi får noget betalt. Så. Hvad er det, der får dig til at deltage i det her cykelløb? Jamen, jeg har i mange år gået og tænkt, at jeg skal have noget at træne til. Så det er sådan en blanding af noget egoistisk, at man gerne vil ud og cykle og bruge benene. Omvendt, så vil man rigtig gerne gøre noget for at hjælpe nogle andre også. Og det gør vi jo så ved at hjælpe Scleroseforeningen på det her. Og samle nogle penge ind for den her sygdom, som man ikke ved. Man ved en masse, men der skal forskes rigtig meget. Og det kan ramme alle mennesker, så det er rigtig dejligt at være med til at være en del af det her og samle penge ind til. Hvor mange er I heroppe fra, der deltager? Jeg kan forstå, arbejdspladsen her støtter op om det. Ja, vi er to, der kører her fra vores arbejdsplads her, og så har vi jo så også en, der er ramt af det, desværre jo. Og så er vi lige i PT, er vi 20 fra Fyn, der kører. Vi har vores hold er det her Team Fyn, men der er omkring 250 fra Danmark, der kører afsted, eller flyver afsted til Frankrig, og så kører vi bakkerne eller alperne dernede. Så vi er 20 mennesker, men to her fra Neffi Kerteminde, der kører. Hvor mange kilometer er sådan en etape, I kører? Jamen, gennemsnitlig er det omkring 100 kilometer plus minus, men så er det højdemeterne, bakkerne, der tæller, og der ligger de omkring mellem 2 og 3300 højdemeter. Så en ting er, at man godt kan køre 100 km lige ud, men der er det altså også lige pusset op og ned ad bakker, eller bjerge er det jo. Det er jo bjergeetapper. Men træningsmæssigt, der har jeg lige pt. Har jeg kørt omkring 4.000 km bare i år, fra januar måned til nu. Så der er nogle kilometer, der skal køres også, for at du er klar at komme dernede. Jeg har aldrig prøvet at køre i Alper eller i bjerge, så jeg er meget spændt på selv personligt, hvordan man har det med at komme derned. Men det er et eller andet med at finde dit tempo, og så kører du bare opad. Så. Men de andre siger, at jeg er klar, så det håber jeg, er. Så. Hvordan træner man op til sådan noget her på Fyn? Er det nede i Forborg Bakker? Eller? Ja, men altså, som sagt, det er jo vigtigt at få nogle kilometer i benene, og som I selv siger, så er det ud at finde nogle højdemeter også. Der er for eksempel bakken ude ved Munkebo, og så er der Vissenbjergbakken, og så er det jo ellers få skravet nogle bakker sammen i løbet af en tur, så en god dag, så kommer du hjem med 500-700 højdemeter på tællerne, alt efter hvad du har kørt. Og det behøver jo ikke være de store bakker, det er også bare små bakker, og så er det jo tempoet. Så det er jo mere at få trænet nogle kilometer også om ugen, og der ligger vi med sted mellem 200-250 kilometer gennemsnitligt. Der er nogle uger, så får man cyklet 400 kilometer også, eller det gør jeg i hvert fald, så der bliver jo kørt nogle kilometer i hvert fald. Så. Tror du ikke, det bliver lidt anderledes at stå i Frankrig fra foden af bjerget, end fra foden af Vissenbjergbakken? Jo, altså, det er det der med, som jeg har fået at vide, du finder, når du skal op i Vissenbjergbakken, så giver du den gas hele vejen opad, og så er den overstået bakken jo. Hernede, der kan du ikke give den gas hele vejen, der er det find dit tempo, og du kører med noget helt andet. Du har et tandhjul, en kassette bagpå, hvor du kører med en helt anden gearing, så du bare kører dit eget tempo opad, og så er det du skal holde. Og det er jo det, jeg ikke har prøvet, hvor lang tid det her, men det er ingen tvivl om, det bliver en oplevelse. Og når du så selv står deroppe og har i gåseøjne besejret bjerget, eller hvad det bliver, så det bliver ret spændende. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Så. Hvor meget træner man op til sådan et forløb? Hvor mange timer om ugen er man ude på cykel? Jamen, Cykelnævn har faktisk været så flink at fremsende et skema, et regneark, man kunne lægge ind. Og så er der sådan, har de lavet delt ind i lidt tre niveauer, hvad man gerne, bare for sin egen skyld. Men det kræver, at man hanker op i sig selv, og man får trænet til det. I princippet er de jo ligeglade med, hvor meget du træner, men for at du skal få noget ud af det, når du kommer ned, så er det et sted mellem 3.000 og 5.000 kilometer i den her fra, ja, det er så fra december måned til nu. Vi skal afsted på tirsdag i næste uge. Og som jeg har kørt 4.000 kilometer pt, så det er jo rent kilometertræning, men et sted mellem
i stedet mellem 200 til 400 km om ugen. Og det er jo så, de ved det med timer, det er jo lidt forskelligt, om det er mellem 8 og 10 timer i hvert fald, du nok skal bruge på det, for at være i form til det. Så. Hvad med det udstyr, der skal til? Cykel og så, er det ikke ret dyrt? Jeg tænker, hvis I samler 15.000 ind, er det vel ikke engang nok til en halv cykel? Jo, men man kan sige, cykelmæssigt, der er det jo meget forskelligt. Jeg har en, jeg cykler sammen med, som også første gang jeg skal afsted. Han kører på sin gamle racercykel og har sagt, at det er den, han gør. Jeg havde også en cykel, der var 13 år gammel. Og nu havde jeg jo så en undskyldning for at købe en ny, det er jo også det, man nogle gange kan finde en undskyldning. Men det er en dyr cykel at køre på. Men igen, hvad koster det? Alt muligt andet. Jeg har taget det som en investering og sagt, nu skal jeg ned i bjergene. Jeg havde i gåsøjne en gammel cykel, nu har kommet så mange nye ting på i dag, men du kan jo ret svært bruge 30-40.000 på en cykel også. Men du får også noget, du bliver glad for i dag, ikke? Og der er også noget sikkerhed at køre noget nyt. Du kører stadigvæk nogle bakker og nogle høje bjerge og skal køre meget nedad. Så ja, jo, det koster nogle penge, det gør det. Men det er også op til en selv, hvor meget udstyr man vil bruge, og hvad man vil bruge. Altså, en cykel koster det, den gør, ja, det er rigtigt. Så, men du kan jo godt, jeg kunne godt have kørt på min gamle cykel, hvis det var det. Men det er vel ikke noget, I gør alene? I har vel brug for at have nogen med, altså hvis der punkterer dæk, hjul, vand, og hvad man ellers, alt det, man ser på til Tour de France, ja. Hvordan, hvad gør I med det? Jamen, det eksisterer ikke det her med, at du lige rækker hånden op, og så kommer der nogen løbende. Du har din ting med selv, du har nogle, jeg kører for eksempel med slanger i, jeg har nogle ekstra slanger med, og noget pumpe med, så er det bare med at få skiftet. Det tager i stedet mellem 5 og 10 minutter at få skiftet en slange, hvis du punkterer. 7-9-13, jeg har ikke været punkteret i år på min endnu, men det kan jo godt være, at jeg kommer dernede. Men du står selv for at have reservedelene. Der er en mekanikerteam dernede, der kan hjælpe dig med de værste ting. Men ellers er din cykel, den skal være trimmet og klar til, når du tager afsted. Så der er også nogle krav til, at du selv skal stå for det jo. Så. Har rytterne dernede sådan indbyrdes konkurrence på tid, eller kører I fare for god sag? Jamen, der er nogen, der kører noget konkurrence for sjov, skal det jo sige. Der er nogle ambassadører i cykelnævnen i Sloroseforeningen, der er forskellige, og der er jo nogle gamle roer, som ikke kan lade være med at være den hurtigste, han skal op af bjerget. Det går der Eskil Ebbesen. Jeg har ikke mødt manden, men der går mange sjove historier om, at han skal være den hurtigste op af bjergene, så der er noget internt, men det er mere dig selv, du er op imod. Det er dig selv, du skal bruge energien på at komme op i bjerget. Det er dig selv, du egentlig konkurrerer lidt med. Så den er jo ikke værre, end når vi også er ude at træne, så er der et skilt, så laver man en skiltespurt en gang imellem og har noget sjov ved det. Og der er jo også noget andet, når man kommer op på en racercykel, så skår der også lidt sport. Men det er jo igen, hvordan man er som person. Jeg kan jo ikke lade være med, at jeg skal race lidt, men vi når det nok alligevel. Så det er jo også en måde at være motiveret på. Jo. Så. Hvad betyder cykelnævn for dig? Den betyder, at der bliver samlet penge ind til forskningen for sklerose. Og jeg har selv sklerose, så for mig er det mega vigtigt og fedt at være en del af ens arbejdsplads vil støtte op om det her. Mm. Så penge til forskning, penge til hjælp. Mm. Hvad gør du her selv for at samle penge ind? Jeg står her og hjælper med at uddele sponsorgaver. Vi har fået rigtig mange ind, og så bliver der solgt nogle lodder, og overskuddet går til lalej. Hele overskuddet går til sklerosefindingen, til forskning. Ja. Og der er nogle af dine kollegaer, der simpelthen cykler for den gode sag også. Ja, det gør min direktør Marianne og min kollega Peter. Så det er mega fint. Ja. Men jeg deltager ikke selv i cykling. Ja. Mm. Hvordan er det at leve med den diagnose? Det er en udfordring. Jeg er flexjobber nu, men har fået lov til at blive på min arbejdsplads. Det betyder, at jeg er træt, både kognitivt og fysisk. Så det sætter lidt begrænsninger for ens hverdag. Jeg skal huske at passe på mig selv og få hvilet og træne og sådan nogle ting. Så det betyder meget, og det er svært at lave en omstilling fra at gå fra et normalt liv til at have sklerose. Ja. Hvor mange år er det? Har du kendt til det, eller haft diagnosen? Jeg fik diagnosen i 2015 og kendte ikke ret meget til den før den. Så den kom som et chok, både med hvad det indebar og hvad det gør ved kroppen og ved psyken. Ja. Så jeg kendte ikke rigtigt til det. Er der allerede noget nu, man kan gøre ved det for at altså måske ikke helbrede, men altså have en bedre hverdag? Ja, men vi er så heldige, at der er en skleroseklinik ude på OUH, og der får man forebyggende medicin igennem, så det har jeg fået lige fra starten af.
Så det får vi næsten alle, der i hvert fald er kandidater til, det får tilbudt medicin derudefra. Og så kan man få en masse andet individuelt til mere det forskellige, man selv render rundt med. Men forebyggende medicin, det får man. Ja. Hvordan får man så det til at gå op i et familieliv? Det får man til at gå op ved, at man er heldig at komme i flexjob, og der bliver taget hensyn til mig på arbejdspladsen, og så har jeg en god mand, der hjælper mig. Min datter er også med i dag og hjælper, så vi løser bare tingene så godt vi kan. Ja, prøver at slå til. Ja. Hvordan ser du fremtiden? Jeg ser den umiddelbart god, hvis jeg kan holde mig på det niveau, jeg er på i dag, og ikke bliver dårligere. Men det er lidt sådan en krabløb mod tiden hele tiden, men jeg håber, jeg kan blive ved med at passe mit arbejde og passe på mig selv, samtidig med min familie. Så jeg håber, den er lys. Ja. Er det vigtigt også at have det her, at kunne gå på arbejde og have den her fleksibilitet og kunne gå ned i tid? Ja, for mig er det i hvert fald mega vigtigt. For mig giver det mega meget at gå på arbejde og være noget. Jeg føler stadigvæk, at jeg har noget at tilbyde på arbejdsmarkedet. Og det var jeg heldigvis så heldig, at min direktør også synes, at jeg havde. Så jeg kunne ikke få det bedre, end jeg har det hernede. Og så er det fedt, når der bliver lavet sådan noget her. Mm. Så det er vigtigt. Fiber- og tv-pakker. Kan man mærke, at der sker noget med den her udvikling i de år? Ja, man kan hele tiden mærke i forbindelse med corona, og mange har hjemmearbejdspladser, at der er kommet meget fokus på at have en hurtig og mere stabil forbindelse. Så det er der. Ja, på tv-området, der oplever jeg så til gengæld, at en del går til streaming. Så det er nok udviklingen, det går den vej. Så større båndbredder på fiberen, og så ryger der nogle af de gamle kabelkunder. Ja, det har du helt ret i. Hvad har I af fiberpakker nu? Hvad er vi oppe på i hastighed, og hvad er der behov for i sådan et almindeligt hus i dag? Ja, vi har tre forskellige hastigheder. Vores hedder basis og ekstra og fuld. Og så har de så ligget på, 200 og 500.000. De forskellige megabit. Så ja, udviklingen har været, at man har nogenlunde holdt ens priser, men hastigheden bare blev fordoblet. Så det har sådan været udviklingen. Nu sidder du også med el. Hvor vigtigt er det i dag at gå el igennem? Altså når man sidder og kigger på sin elregning, kan man vinde noget ved at skifte rundt imellem alle de her leverandører? Jeg bliver da enig imellem give mig ned af nogen. Jo, men der er helt sikkert noget at hente. Man skal i hvert fald sikre på at sige, hvad tillæg betaler man, hvis man har det der spotoverregning. Har de nogle gebyrer, det kan være PBS-gebyrer, regningsgebyrer eller noget, så er det sådan noget, du skal være ops på. Så skal du være ops på, om du er det, der hedder timeafregning. Så hvis du egentlig har fokus på at flytte dit forbrug, når strømmen er billig, hvis det så ikke hænger sammen med den aftale, du har, så hjælper det ikke at flytte forbrug, hvis du bliver afregnet, for eksempel flat rate. Så det er noget af det, man skal være ops på. Nu her, hvor elprisen bare cykler derudad, der er også noget, man kan have en anden fast låst elpris. Er det en fordel? Jamen, det kan det jo være, hvis man låser den på det rigtige tidspunkt. Det er ikke et produkt, vi har i øjeblikket til privatkunder. Jeg tror faktisk, her hvor prisen har været så høj, så er det ikke noget, jeg anbefaler. Jeg vil mene, det er lidt ligesom, hvis man siger, at renten er 10%, og det er så der, du låser den fast. Jeg tror, alle forventer, at vi skal længere ned i prisen, vi ligger i øjeblikket. Hvad kan jeg gøre for at få min elpris lidt ned derhjemme, som ganske almindelig kunde? Jamen, det bedste tidspunkt, det er for eksempel gå ind, hvis du har et spotprodukt, så gå ind og kigge på Nord Pool. Hver dag kl. 1, der bliver morgendagens priser frigivet time for time, og så kan du der gå ind og se, hvornår er prisen rent faktisk billig. Og så er det sådan almindelige husstandskunder, at selve det, der hedder transportbetaling, den er tre gange så høj fra 17 til 20. Så hvis man kan skubbe noget forbrug fra 17 til 20 og lægge det på andre tidspunkter, jamen så allerede der har du tjent 50 øre per kilowattime. Så det kunne eventuelt lade være med at starte opvaskemaskinen lige når I er færdige med at spise. Lad være med at vaske tøj kl. 17. Gør det, ja, når man kan se, at strømmen er billig. Og det vil typisk være, når det blæser, og der er meget sol. Når den er negativ, sparer man så virkelig også de der penge? Ja, det gør man.
så er det sådan, at hvis du har brugt 10 kWh den dag, og prisen er 10 øre, jamen så ganger vi de 10 kWh med 10 øre, og så får du dem tilbage. Men du betaler jo stadigvæk en transport for de 10 kWh, så du får ikke penge ud af det. Vi har jo en elafgift på 90 øre, så længe det, hvad skal vi sige, strømmen er under det, så koster det dig noget, men du får pengene tilbage på den tarif, der hedder el til spotpris, eller hvad nu du har der. Hvis jeg skal sætte sådan et tal på, nu har mange i dag en elbil, og hvis at man for eksempel lader sådan en op, den kan jo godt rumme 30-40 kilowatt, nogle af dem. Altså, hvad kunne besparelsen sådan cirka i rundt tal være, hvis man fra det ene tidspunkt til det andet lader sådan en op? Jamen sådan en dag, hvor det, hvad skal vi sige, solen skinner, også de dage, hvor det blæser, der kan den godt variere en krone per kilowattime, om du flytter. For eksempel, hvis nu vi siger det fra kl. 12 til kl. 17, at det er billigt, at du lader der, kontra kl. 21 til kl. 2 om natten. Så man kan ikke decidere at sige noget fast tidspunkt, at det altid er billigst om natten. Men det er klart, at i weekenderne, hvor industrien er lidt neddrosslet og noget, hvis det blæser der, jamen det er der, vi oplever de rigtig lave priser, som regel negative priser. Så der kan nemt være 30-40 kroners forskel på, hvornår man lader sin bil op? Det kan der sagtens, ja. Helt sikkert. Det kan der. Så, og det, jeg tror, vi på sådan det generelle kommer ned på et mindre leje senere også, måske når, hvad skal vi sige, hvis gasprisen bliver lavere, og hvis man får nogle fyldte vandreservoirer noget, så kan vi godt komme ned på en lavere pris, men jeg tror, at den volatile del, den vil fortsætte. Vi vil se priser i timer, hvor de ligger på 5-6 kroner i en time, og så vil vi se priser, hvor de er negative. Det tror jeg, det er kommet for at blive. Hvad kan man finde på jeres stand her i dag? Man kan finde reklamer for natteravnene, hvis man har lyst til at prøve en tur og gå ud en tur med natteravnene. Man kan finde vores bolcher, og så kan man få en snak om, hvad natteravnene de gør ude i aften- nattelivet. Vi er der for de unge, passer på dem, hjælper dem, hvis de har behov for vores hjælp. Hvad er det, I kan gøre for de unge natteravne? Vi kan skabe tryghed. Vi kan vise, at vi er synlige i gadebilledet og være der, hvis de har brug for vores hjælp. Det er det, vi gør. Hvordan hjælp? Hvad får de hjælp til? Det kan være, at der er en, der er blevet væk fra sine venner. En, der har fået lidt for meget at drikke. Så kan det være, at der er en, der skal have lidt hjælp til at få fat i sine venner igen, eller sine forældre. Nogen til at køre dem hjem. Det kan også være, at det er en, der er kommet til skade, som vi kan hjælpe. Og så er det jo bevist, at natteravnene har en præventiv virkning. Det giver dem sådan, det giver lige de unge sådan lidt en idé om vi skal lige huske at rydde op efter os, når vi går herfra. Natteravnene stopper jo ikke festen, selvom vi ser, at der er en fest i gang nede på. Det kan være nede på rutebilstationen hernede i byen, eller det kan være på byskolen. Så stopper vi ikke festen. Altså, vi går igennem og viser, at vi er her. Og det har en præventiv virkning, at vi kommer gående forbi, selvom vi henvender os ikke til de unge. De må gerne henvende sig til os, så de kan få et bolse, de kan få et kondom, hvis det er det, de vil. Og så henvender vi os ikke til dem. Altså, men vi er der, hvis de har brug for os. Hvor mange natteravne er der her i Kerteminde Kommune? Der er 30 natteravne i Kerteminde Munkebo. Hvor tit er I på gaden? Hver weekend er vi på gaden. Vi skifter lidt. Vi går, måske kan vi gå starte i Munkebo. Og hvis ikke der er nogen unge mennesker i Munkebo, så kan vi tage bussen til Kerteminde. Og så kan vi gå en tur i Kerteminde. Og vi går fast lige nu, går vi i hvert fald en dag om ugen. Altså enten fredag eller lørdag. Hvis man sidder derhjemme og har lyst til at sige, jamen det kunne egentlig godt tænke mig at komme ud og være lidt for de her unge mennesker og holde øje med, at alt at går som det skal. Så kan man kontakte os, og så kan man komme med på en prøvetur, og så kan man høre lidt om natteravnens koncept. Og så kan man, når man har gået den her prøvetur, så kan man tage stilling til, at man har lyst til at prøve at blive natteravn. Og så har vi egentlig kun den, at vi har en forventning om, at man går et par gange om året. Det er det eneste. Og så skal man have et basis-ravnkursus.
så må tiden vise, om medarbejderne på NEF har lyst til at lave et nyt arrangement i 2023.